Chinese Crested Powder Puff, eller kinesisk hårløs kineser. Kineseren findes i to varianter, der fødes i samme kuld. Den hårløse, kun med hår på hovedet, crest, hale og poter, og powderpuffen, puderkvast med pels, der falder som et blødt slør omkring hunden. Powderpuffen kaldes også for mini afghansk mynde. Størrelsen ligger på mellem 23 og 33 cm. Kineseren er en munter og meget klog hund med et væsen, der yderligere forstærker det eksotiske indtryk. Når kineseren selv vil, er den meget dygtig til agility og lydighed. Det er en selskabshund, der knytter sig tæt til sin familie.